Frederik Kjær, hvis jeg i vinter så har sagt til dig, at du i Superliga-premieren anno 2019-20 skulle lave 2 mål og vinde 2-0 over OB, hvad har du så sagt? En drøm. Sådan lidt, lidt surrealistisk at stå her. Da jeg valgte at komme hjem til Lyngby, var vi tættere på første division end, eller undskyld, anden division end Superligaen. Og selvfølgelig havde man en drøm om, at man kunne være med til at vente og forsøge at trække det i den rigtige retning. Og at vi står her nu, det er sindssygt fedt. Også bare kæmpe cadeau til forsvaret i dag. Altså står bare dernede og vifter alt væk. Og det er selvfølgelig fedt at gøre en forskel. Det er det, jeg forsøger hver gang. Så det var bare en fed dag på stadion. Ja, og altså, jeg hører også Christian bare rose hele holdet. Velforberedt, veludført. Hvor meget lykkes egentlig med planen i dag? Jo, men vi lykkes jo med stort set alt. Holder må selvfølgelig have de chancer, men det har vi også. Og holder dem, synes jeg, egentlig ganske godt væk fra de helt store chancer. Tom har nogle klasseredninger også, men ja, bare fed dag og fed start på Superligaen, og det giver noget masse at gå på mod i de næste kamp. Og så lige her til slut, vidste du ville lave 2 mål, siden dit hår og skæg så så skarpt, og hvordan holder du det så skarpt? Det er jo frisøren en gang hver anden uge cirka. Trimmer skægget en gang om ugen måske, så. Tillykke med det, gutt.